Skal vores mørknat større blive, skal nissemor have noget at sige, skal nissefar på slankebord, at spørgsmål er der mange. Det der med, om nissemøderne, de skal med at sige, der siger de klart nej, og nissefar skal på slankebord, siger de også klart nej. Det tager vi bag. Jeg synes for eksempel, at vi skal tage tredje vers nu. Okay. Og svalgte julemand åbnes, og hvor tingsted skal ved hermelin og krone. Disse mødre kager skal med dommer stemmer nu på valg. Kun vi får rummerne fra fald, når dommerne er færdig. For hindringsløb en vigtig sag, hvor julemænd skal her i dag os vise nær og styrke i vores tingsted leve på, og mange gode stunder på. I må godt tage med hjem. Nå, Ollermand. Jeg tror, du har nogen at sige velkommen til, måske. Ja, der er jo kommet nogle nye medlemmer i løbet af året. Ja. Og når nu er nævnt deres navne, så vil jeg godt lige, hvor I jo ikke sidder, for I har ikke fået nogen studie nu, så vil jeg godt lige rejse sig op, og så kan vi lige, hvis I bliver stående, og når alle har rejst sig op, så klapper vi lige jer. Og vil du lige oversætte det til engelsk, for der er nok noget her, der ser på engelsk også. Det er godt. You know that? You know English is your best. So now, our elder man is going to call you new members. And when you hear your name, you just stand up so we can see you all. And stand up until everybody has stand up. Thank you. Den første, vi byder velkommen til, det er Michael Vindelborg. Michael Vindelborg, det var på engelsk. And now we have Douglas Goin. Douglas Goin, yeah! He's from United States. United States of America! And from Canada, Peter Buxel. And Sherry Shannington. And from Japan, Parash. Okay, we did it all wrong because I had to translate it. Sit down, please, again, because you're not new members. Why did you stand up? Hey! Okay. Det var en forkert liste, vi fik fat i. That was the wrong list. Kan du ikke sige det, for jeg kan ikke læse det der. Turkey. Business turkey. Han får turkey næste gang. Okay. Det har jeg bare gået efter i 14 år nu. Sådan, Henrik! De nye medlemmer, så tager jeg den. Er Ib. Du skal ikke rejse dig op, men hvor er du henne? Ib. Ib. Han sidder her. Er det ikke dig? At nå for katten da. Det er forkert liste igen. Jeg skal lige tjekke med Ollermor her, om det er den rigtige liste, jeg har. Næste år, så går vi i Silvan. Der får man altid de rigtige lister. Ja. Det er ikke for det her på procenter. Eller Patrick, er det hjemme og fix? Eller hvor er det? Vi har styr på det nu. Vi har styr på det nu. Jeg fik lige fat i Ollerfruen. Okay, så skal jeg lige høre.
uddeles der 2 turkey over for det, så ved jeg godt, hvem der skal have den anden. Jeg har haft en masse af dem. Nå nej, det sagde jeg ikke. Altså Ib Grønbæk. Abado. Ib Grønbæk. Jan Grønbæk. Der står jo Ib. Jan. Så var det jo der. Der er fejl i listerne. Det er altså ikke mig, der har skrevet den her liste, vil jeg så lige sige. Vi starter lige igen. Åse Sønder. Står der. Godt så. Og vi skal have Glenn Grøn op at stå. Sådan der. Elisabeth Laursen, vil jeg tro. Ja. Og Henrik Christiansen. Sådan. Michael Jensen. Er her ikke lige i dag. Gert Brokstorff. Sådan. Susanne noget med L. Christensen står der. Ja. Og der står alle sammen. Giv dem en stor hånd. Kæmpe hånd. Godt så. Så fik vi fat en rigtig liste. Så. Now we do it again. I må gerne sætte jer ned, fordi nu har I fået jeres klapsalve. Nu skal vi nemlig til det andet, men det kan I jo så lige kigge godt efter, for det er det, der sker, når I har været medlemmer i 2 år. Så jer, der har været medlemmer i 2 år, skal nu rejse op. You're the ones who have been members of 2 years. You have to stand up now. So, yeah. Michael Vindeborg, op og stå. Og du skal blive stående op. Douglas Gooding, up. Peter Baxel. Oh yes, here we go. That's right. Cheryl Sheraton, yes, and Paradise. Yamamoto. So now, imens vi har godt efter, mens I giver dem en klapsalve, beder dem om at komme herned. So now, when they are applauding of you, you just come down here to me. Sådan der. Nu skal vores oldermand døbe vores 2-årige medlemmer. Det er sådan et ritual, vi har gjort i mange år, og man bliver selvfølgelig døbt i ris. So now you're going to be baptized because you have been a member of 2 years, so yes, you better close that, Cheryl. So, you're well prepared, I can see. Okay. Yeah. The baptizing is starting now. Ja, så nu skal I sige efter mig. You have to say exactly after him. Jeg lover at gøre mit bedste for at holde myten om den gamle julemand i hævd. I promise to keep the old spirit of Santa on it. Okay, that's it. I promise to keep... I wish to keep, I promise, yes, I promise to keep the spirit of the old Santa forever. Og altid optræde nober og sober i både tale og gerning over for børn og voksne. Og altid optræde nober og sober og børn og tale. Og så på engelsk. Keep the, Og altid optræde nober og sober. and always be disciplined and keep the spirit. And always be nice. Så døber jeg i ris. I think we like rice and jam.
Sådan. Så er de medlemmer. Og hvad er det så, man må, når man er medlem? Så må man sige det lidt højere. For en stup! Og den har vi købt ved Stubkøbing. Ja, det kan man vist ikke oversætte. Så, hvis jeg kan bede dig om, you just stay here. Du kommer her med mig. Jo, I må godt rejse og kigge. Værsgo! Her tror jeg, hvis vi har en lille stund på lige at se, hvad der står der. Wow! Flotskilt! Douglas, please come up to me! Og vi skal give Michael en kæmpe hånd. Giv ham en endnu større hånd, end vi gjorde før, fordi vi skal give. Tak skal du have. Douglas! See here! Look at this! Woo! It's nice, huh? And Mr. Paradise! Oh, Mr. Paradise! Look here! This is your wood chair! Woo! Please, en endnu større hånd kan I godt få. Mr. Peter Voxel! Oh, this is yours. This is yours. This is yours. Yes. And Cheryl, ladies last. This is yours. Woohoo! That's so cool. Look at this. Woo! Thank you. Så tror jeg lige, at de alle sammen kan få en rigtig stor hånd. 5 nye stube har vi her. Bare en lyd. Woodchairs. Og selvfølgelig står der deres helt eget flotte navn på skiltet. Og som I kan se, jeg ved ikke om I lige nåede at se det, men I er jo velkommen til at kigge på det bagefter, så er det jo fuldstændig skilteblanke. Og det tror jeg ikke lige jeres skilte er. Så hvad tror I, vi skal nu? Nu skal vi pusse. Hvem Der lige er nogle nissebørn, der kommer op lige og giver nogle pusseklud pusseklud her. Og det, der er nyt for i år, det er, at de er rigtig fine små poser med sløjfer på. Og inde i posen ligger der ud over pussemiddel et, hold kæft, bolsje, nej, det sagde jeg ikke. Et bolsje, man kan putte i munden, så man ikke kan snakke så meget, fordi så arbejder man jo lidt bedre. Der er nogen, der ikke kan lide deres, men de godt give Jellen. Så det er en lille gave fra pussenissen, tror jeg. Pussenæsen, som jo er, det kan man godt sige, det er faktisk næste julemor Tina og hendes datter, en stor hånd. De har siddet klokken 2 i nat og pakket de her poser. Ja, det er omkring i hvert fald. Fantastisk. Og så skal jeg også lige sige, at når I har pusset færdigt, så er I meget velkommen, eller rettere sagt, I skal lægge jeres pussebidler og plastikposer og alt affald tilbage i posen, så vi også lige får det samlet ind igen, for der skal jo være helt i nisseskoven. Ja, det er sådan, som vi har fået delt pussemidler ud til alle nu. Ej, der er nogle travle nissepiger i gang her. Så er det jo sådan, at man kan, det er bedst at gøre rent, når man har noget musik. Ja, det er musik. Men jeg har alene. Jeg kunne simpelthen ikke finde noget usebedst i musik. Kunne du ikke det? Vi kan da bare sådan lade som om, at vi bader stubbene. Men der var en gang i julekalenderen, der hed Flyves.